Hej, jeg er Helle, og denne her gang, der kommer vi med nummer 3 af kanalnyheder på kanalen her. Og det er ikke fordi, der er nogen super store nyheder, men det er mere sådan lige en opsummering af, hvad der måske er sket, og hvad jeg har tænkt mig, hvad der kommer til at ske det næste stykke tid. Og siden sidst, jamen, der har jeg fået lavet videoer på både Dice Forge og på Sheriff of Nottingham. To, synes jeg, gode, underholdende, lette familiespil, som det er nemmere at lære for nye spillere også. Det næste, jeg har tænkt mig at kigge på, det er egentlig, at jeg er gået i gang med at kigge lidt på Lucidity, et lille hurtigt spil. Det tager en 20-30 minutter at spille, og det er for 1-4 spillere, som man kan spille det her. Der er en solo-version i spillet, og det var jeg var gået i gang med at kigge på og optage lidt til. Men, så det kan være, at der snart kommer et solo-spil af det her ikke op på kanalen. Udover det, så er der min dårlige samvittighed. Det er lidt uh, den her Flamme Rouge-udvidelse. Nu havde jeg jo, da jeg lavede min, hvis I kender Flamme Rouge, der har lavet en video på den. Ja, det, det må være halvandet år siden. Halvandet år siden. Der uh, kunne jeg godt tænke mig, der bad jeg i hvert fald om, at jeg godt kunne tænke mig, at der skulle komme en udvidelse til spillet, hvor man kunne spille med flere spillere, og måske have nogle bredere spor. Og det er faktisk kommet. Og jeg har også prøvet at spille det, og vi var seks spillere. Så det... Uh, det var rigtig godt, at man kunne spille spillet flere. Også fordi det er et spil, hvor du laver tingene simultant. Så det gør ikke så meget, at man er flere spillere i det spil. Det, det gør ikke, at det, får, at det kommer til at tage så meget længere tid at spille. Og der er kommet nogle flere muligheder med. Blandt andet også en solo-version. Den har jeg ikke fået prøvet endnu. Så jeg skal lige have prøvet at spille det her noget mere. Så skal jeg nok lave en video på, på Flamme Rouge-udvidelsen også. Hvad det bringer til spillet. Så det har jeg i hvert fald tænkt mig også at få kigget på, og det bliver nok starten af juli måned, ved at gætte på. Jeg har lige nogle andre ting også, som jeg er i gang med at arbejde på. Blandt andet er jeg i gang med at lave en uh, Essen, en, en uh, video om, hvordan det er at komme til Essen og være på brætspilsmessen i Essen og forklare lidt om det, og hvordan vi plejer at gøre, når vi tager til Essen og komme med nogle tips og tricks til, til, den. Det er der også en, der har spurgt, om jeg vil lave en video på, og jeg havde egentlig tænkt lidt på det sidste år, men kom fra det igen. Så når nu der kommer en, der spørger om det, selvfølgelig, så vil jeg da gerne lave en video på det og dele ud af mine erfaringer i forhold til at være på brætspidsmessen i Essen. Så den er jeg også i gang med. Og Line, jamen hun har travlt med at læse op til eksamener. Hun går til flere eksamer, Hun er ved at nå halvvejs igennem. Og hun skal jo også blive student, så der sker også lidt der. Udover det, så skal hun også på Roskilde Festival. Så først efter festivalen, så tror jeg, at Line, hun får lidt tid til at kan være lidt mere på kanalen igen. Denne her weekend, der skal jeg med min tøgespilgruppe, vi skal en tur til Berlin. Og det er en ting, vi egentlig i mange år har gjort, sådan en gang om året har været nogle stykker, der har taget afsted til Berlin. Og helt til, vi startede i starten af 2000-tallet med at smutte afsted til Berlin, og der var det primært, ud over at se på byen, og vi rigtig godt kan lide at tage til Berlin og være der, og der er mange forskellige seværdigheder, så var det også for at kigge efter spil. Fordi at i Tyskland, der var de har det altid været, tror jeg, meget populært med spil. De havde mange strategiske, gode spil, så der tog vi til at købte det spil. Og der tog vi gerne til en gang om året. Senere hen blev det så til, at nogle gange så tog vi, i stedet for om sommerhalvåret, så tog vi om vinteren, så vi også kunne komme på julemarkedet. For det her klyver det, mm, det, kan jeg godt lide, og det er bare hyggeligt. Nå, men vi skal afsted til Berlin, og jeg glæder mig. Vi er fire tøser, der bare skal hygge os gå på caféer, vi skal ud og gå og se nogle forskellige ting, men selvfølgelig skal vi også have spil med. Og selvfølgelig skal vi også spille, for det her det er min spillegruppe, hvor vi tøse spillegruppe, og vi har spillet sammen i over 10 år. Og jeg tænker, at vi selvfølgelig skal have det her spil med. Forløb har jeg kun prøvet at spille det i solo, så jeg regner med, at vi fire vi kunne få prøve prøvet det her spil, og forhåbentlig ikke få for nogle dårlige drømme, når vi spiller det her spil, fordi uh, der er nogle lidt skammende billeder i det her spil. Derudover så vil vi have nogle små spil med, spil man kan spille på caféer eller spil, der ikke tager helt så meget plads. Jeg har endnu ikke fået taget hul på det her fortøjspil, så det regnede jeg med, at vi kunne måske få taget hul på. Og fire, der har jeg prøvet med Line, og vi har hygget os lidt med det spil. Det tænkte jeg også, at vi måske kunne prøve. Ja, vi nok sikkert ikke alle spændende, men det er altid godt at have lidt forskellige med. Og så har jeg kræve, som jeg har fået læst reglerne til, men ikke fået prøvet at spille endnu. Og så denne her, den er altså god. Lille CV-pocket. Det er super hurtigt. Simpelt lille spil. Love letter, vi bliver også nødt til at have en love Letter med. Jeg ved ikke i hvilken version vi tager, men det kunne være, at det bliver Batman. Det kan også være, at det bliver en af de andre. Og Red 7. Den kommer også til at ryge med. Og så er den her. Den bliver jeg nødt til at have med. Yogi. Altså. Det er også Inner Bind. Er originalspillet. Og så købte jeg den her yogi-udgave på Essen. Det er bare et skørt, sjovt, underholdende spil, hvor man skal tage kort og holde kort på underlig måde, og taber med kort, så man et kort, som er man ude. Super simpelt. Jeg tænker, det fungerer rigtig godt om aftenen sammen med et par drinks. Hvis vi har lov for at få grint lidt, så er det det spil, der godt kan ryge på bordet. Og så tænker jeg også, at denne her, den fylder heller ikke helt så meget, så man kunne måske også tage Kanagawa med, så vi kan lave nogle flotte malerier. Men det må se, det kræver måske lidt mere plads. Vi får se. Jeg vil prøve den her gang at se, om jeg kan få taget nogle billeder, når vi er nede i Berlin, og måske filme en lille smule derfra, og få taget lidt billeder, når vi spiller nogle af spillene, og ligge lidt op på Instagram. Jeg har fået lavet en Instagram-konto til Board Game Geek for Life. Jeg er måske ikke den super bedste til at huske at få lagt de her billeder op, og... men jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan gøre det bedre, når nu jeg skal have en tur til Berlin. Det samme gælder, når vi skal til Essen, der vil vi også helt klart bruge vores Instagram-konto og lægge billeder op af forskellige spil og forskellige ting, vi oplever, når vi er nede i Essen. Men der er noget tid til. Det er først til oktober. Så det, der sker her for den nærmeste fremtid, jamen, det er, at jeg smutter afsted til Berlin, skal ned og spille og hygge og bare have... Ja, bare hygge, have en masse god mad og være i et godt selskab og spille nogle spil og opleve en masse nede fra Berlin af. Og jeg er i gang med at lave en SM-video. Jeg er i gang med at kigge på at lave en solo-gennemgang af Lucidity. Så kommer Flamme Rouge i hvert fald også ind over. Og så måske der kan komme lidt ned fra Berlin-turen af. Det kunne godt være. Og det er sådan, hvad der sker på kanalen lige i øjeblikket. Så det var det for mig indtil nu. Hej! hej.